Jeg har 3-4 cooldowns med, jeg kan bruge. Men du kan vel ikke tårne, vel? Er det ikke kun, hvis det er downdraft, du kan tage den? Han kan jo bare hoppe væk. Nej, du klarer det her shit. Ja. Cool. Cool. Grøn nu. Hvis 5 sekunder efter kurs skal vi ned. Kommer kort, så kommer der kurs efter. Kurs. Dispersion op. Kom ned lidt, ned lidt. Han bliver med for Healthstone. Det er sådan. Downdraft. Og så kurs. Helt op. Super. Så er det fordi vi kom lidt for hurtigt op den her gang. Ja. Ja, op blå. Jeg bruger kuglen på næste kurs. Kommer call. Kurs. Det kan jeg hvis ikke det helt så. Kommer call. Interact. Ja, den slår lidt højere, end jeg regner med den der. Jeg dræber Ju. Den er død. Jeg skipper den grønne næste her, så jeg har ikke nogen hitter med det. Downdraft 5. Downdraft 5. Downdraft. Ken. Det er for close. Og på lille kort. Så. Fint jump om 3, så forbereder jeg. Hvor skal jeg stå? Kom så. Se jer ordentligt. Kode som 8 sekunder. Ned på blå om 20 sekunder. Den 12. maj. Perfekt. Og det er din mor. Rigtig lorte placering over ved blå. Bestil en buket til hende nu. Du skal kigge, hvor I står, inden der kommer Fint Young. Helt Thomas. Og kan mor glad. Er ikke mig, skal blå? Michael, jo. Skal ned på blå nu. Kår. Fint Young, så stille ordentligt. Men der er sat de her ud, de ligger sat dårligt. Ja. Må jeg lige sige, I må også godt stille jer bedre næste gang. I står helt åbent, begge to. Næste grøn, ikke? Kår, jo. Så. Ned på grøn om 8 sekunder. Downdraft om 9 sekunder. Grøn nu. Så er jeg klar på downdraft. Jeg er klar på downdraft. I Thomas. Elon.
Måske ikke godt den her gang. Helt jo, helt jo. Ja. Så. Kullis. Kodes, ja, fint jo. Og så kodes. Og husk, at vi deler os op efter det her kodes. Hvorfor er jeg på 20% hele tiden? Jeg ved heller ikke, hvorfor du ikke bliver helt... Mollis, hvorfor healer du ham ikke? Han var på platform i 100 år. Kan du rank? Kåre? Nej. Fuck. Rest him. Skål. Ja, du har ikke nogen 4, har du? Nej, Holy, nej. eller holy op på blå. Holy op. Ja. Yes. Op med ham. Og du flyver over... Nej, det behøver du ikke. Du er bare nede på bossen bagefter. Jeg har et æg hernede. Super DPS hernede. Stil jer ordentligt. Jeg kommer op om 3 sekunder. Michael. Så lige 4, sådan. Ja. Downdrop sådan med 8 sekunder. Kom, så hold jer i gang. Husk, Jeg tror, du må skal op først. Man kan ikke nå Thomas. Der er ham der også, den infected tallerne. Vi skal ikke op. Du er klar på at gå op på lille om lidt med. Det kan vi jo ikke, Anflot. Vi har ikke nogen tank. Så lad være med at gå op, bare ny boss. Ja, bare ny boss. Lost. Okay. Kommer der ned. Emil, yes. Pas på Kåre. Super. Pas på Fint Jong, stil jer ordentligt, kom så. Jeg har kugler på næste kode, så lad være med på kugler. Jeg bruger min. Jeg har også revival. Det vil nok til hele væk. Jeg har også min, hvis der er. Vær klar på, når jeg får min næste talent rig. Det kommer til at gøre næste. Ja. Jeg Så kommer brug nok til nogle at få en kugler på 4. ham. Pain suppression på ham også. Jeg har bubble. Vil du have bubble drink? Jeg er på brug nu. Brug altid Jeg er brug det pæn op, næste. jeg er pæn op. Ja, så har jeg stadig min egen til næste. Kommer Fint Jong Kom om så 3 bare sekunder, for- stil jer ordentligt. Kåre, pas på Kåre. Undgå den skal. Nu mig. Super. Fint Jong. Okay. Hold jer lige, dreng. Det er det vigtigste. Kommer talent rig om 3. Alle kuglerne track. Jeg har min egen. Lækker. Skal jeg Downdraft, på næste et. så? Nej, downdraft. Kods først. Alle kugler. Jeg bruger alle revive. Det hele skal køre. Fuck, jeg er død. Det kører videre. Kom så. 2. Downdraft. Højere oppe. 1%. Kom nu. Fuck, hvor er det vigtigt. Kom nu. Nej. Ej, det mener du ikke, det Kom der. nu. 600. Kom så, hvad hedder det? Sådan! Sådan, mand. Tillykke, dreng. Draggy. Det der downdraft, hvor jeg kom ud af line of sight, så gik bare helt i panik, mand. Hvordan døde jeg ikke der? Hold da kæft. Hvad er loot? Og må jeg lige spam i det der, tror jeg. Ja, jeg tror, det stod begge to spam i det der. Ja, det er cool.